Og hands up, Marianne. Hold da op, hvis jeg vil røre det, så skal jeg vel røre det. Lad dog være med at skæve dig. Du mistede den i nat. Er I klar til at synge med på den? Er I klar til at synge med på Daniel Terror? Så fandt de ind i hjørnet af salonen, og inspektøren åndede lettet om. De sagde det godt nok minis på personen, ja, men var for stor til minis velkommen. Jeg huskede ikke klart, det smadrede. Hun vidste kun, hun havde, da hun kom. De spurgte tjenerkælende og koblen, for tjenen som var meget elegant. De krydsforhørte faktisk hele flokken, ja. Og de sagde det ikke mig, og det var sandt. Tusind tak for eftermiddag. Tak skal I have. Og der er stadigvæk åbning i tøjfri butik.